والله صروت والله se tårerne fra mødrene i Gaza, som krammer deres børn for sidste gang. Under samme himmel sover vi i fred, og de sover blandt ruiner og kalder på dig. O Muhammeds nation, hvor længe vil I sove? Al-Aqsa-moskeen kalder på jer, er der nogen, der svarer? Børnene lærer Koranen udenad under bombardimenter, og vi her kigger bare til uden at gøre noget. Palæstina er ikke kun palæstinensernes problem. Det er problemet for enhver, der siger, at der er ingen Gud over Allah. Den, der opgiver Al-Aqsa, opgiver sin tro, og den, der forsvarer den, forsvarer hele fællesskabets ære. Allah, hjælp de undertrykte med din kraft. Vend tyrannernes undertrykkelse tilbage mod dem selv. Erstat deres ødelagte hjem med paladser i paradis. Forvend deres tåretyrkedes tårer. Vi ved, at dit løfte er sandt, sejren er nær. Efter vanskeligheder kommer lettelse, efter natten kommer daggry. Så vær tålmodig og Gaza, verden kan glemme dig, men Allah glemmer dig aldrig. Skriv os blandt dine hjælpere, Allah. Skriv os ikke blandt tilskuerne. Hvis vi skal dø, giv os martyrdøden på din vej. Findes der en smukkere død end at dø for Al-Aqsa? Gazas børn, tilgiv os. Vi voksne kunne ikke beskytte jer, men vid at vores hjerter slår sammen med jeres. Vores bønner stiger op til himlen for jer. Og besættere, vid at dette land ikke er jeres. Palæstina er ikke til salg. Det er Waqf-land, profeternes land. Det vil forblive islamisk indtil dommedag. Allah, drukne tyrannerne, som du druknede Farao. Red dem, som du reddede Ibrahim fra ild. Del havet for dem, som du gjorde for Musa. Du har magt over alt, o Herre. Vi længes efter dagen, hvor Al-Aqsa bliver fri. Hvor børn kan lege uden frygt for eksplosioner. Hvor takbirer fylder Jerusalems himmel. Allah, lad os ikke dø, før vi ser den dag.